Meget inspireret af Californien, de kaliforniske vibes, palmetræer og solskin. Ja. Vi elsker sådan viben, hvor vi ligesom kan få det frem, hvor vi ligesom kan danne et visuelt billede af, at man ligesom kører gennem Rodeo Drive og med palmetræerne på siderne og ja, bare har hele den der kaliforniske vibe, ja. Som også kommer meget til udtryk i vores musik, i vores debut single Faded for eksempel, som også handler om Californien. Ja, og når vi skaber musik, og vi sidder hjemme i studiet, så er det også med LED-lys rundt omkring, hvor vi sidder og kommer skabe, i stemning. Ligesom at skabe en vibe. Ja. Ligesom farvevalget nogle gange afhænger af, hvilken stemning vi er i. Ja, om det skal være lilla, eller om det skal være orange, eller altså, det er selvfølgelig detaljer, men, ja, ja. Men det kan virkelig sætte en stemning, synes jeg, for ja. Hvordan man laver en sang. Helt klart. Ja, så altså jeg startede med at lytte meget til, kan man sige, 50 Cent og Eminem og helt tilbage, lang tid siden. Ligesom startede ud med hiphoppen og faktisk langsomt bevægede mig over i noget mere elektronisk, blandt andet nogle hårdere elektroniske stil, såsom hardstyle, hvor man ligesom havde mere melodi, hvilket også er noget, der ligesom har sat et præg på vores, kan man sige, vores produktioner nu til dags, fordi ligesom at vi har så meget melodi og vores sange er drevet så meget melodisk, at det ligesom også tager os, jeg har taget tilbage fra den gang, hvor jeg lyttede til noget andet. Ja. Hvor vi så senere hen, eller hvor jeg i hvert fald senere hen, har gået mere over tilbage til hiphoppen, hvor du begyndte. Altså, ja, jeg startede med at sidde og spille guitar, ja. Og sidde og skrive små sange, om det så var til små familie kom sammen, og ja. Sad der og spillede min egen sange, hvor jeg havde skrevet mine egne tekster. Da jeg så blev omkring 14, så begyndte jeg sådan der at gå mere op i hiphop. Jeg, kiggede meget på artister, som vi startede meget med A$AP Rocky, hvor det så senere blev en fyr, der hedder GSDR, som var så meget inspirerende. Og da jeg så blev omkring 15 år, der opdagede jeg G-Eazy, som også satte meget stort præg på vores stil. Og efter det, der har det været en fyr, der hedder Vic Mensa, som også sådan, der har inspireret til mere sangskrivning. Og ja, så begyndte jeg at skrive mere hiphop-relaterede sangtekster, mens jeg begyndte at opleve mere igennem teenageårene, ting som, du ved, druk og ting, man begyndte at gå ud lige pludselig. Og det inspirerede os, gav meget inspiration til sådan der sangtekster og så videre. Ja. Ja. Og så nu, der er det bare vores eget. Der er det ikke sådan rigtig, vi inspirerer meget hinanden. Ja. Hans beats, de måder han laver melodier på. Det ligger meget op til ligesom også, at der kan være noget melodisk sådan rent, kan man sige, tekstmæssigt og, ja, helt og vokalmæssigt. Ja, helt sikkert. Ligesom at skabe både plads til vokal i beatet, men samtidig have masser af, kan man sige, melodiske elementer i beatet, der gør, at det hele bliver så melodisk kompakt. Og ligesom skaber den stemning, så når jeg sidder og hører et af hans beats, at jeg ligesom kan visualisere sådan der, hvor jeg er, eller hvad for en stemning beatet giver mig. Ja. Og så ligesom skrive ud for det, finde nogle oplevelser frem, som ligesom det beat vækker op i mig. Så ja, altså, vi starter med at sætte os ned, lige snart at ligesom har et beat og en tekst på plads, og så skaber vi ud fra det, som ligesom inspirerer os, som netop er Californien, og den vibe, som hele vestkysten ligesom ligger. Men samtidig også ligesom har nogle melodiske, eller hvad hedder det, nogle melankolske nord. Det kan sagtens ja, være, ja, det kan sagtens være ligesom, det kan sagtens være palmetræer og sol og solskin, men det kan også være en grå regndag, en præcis, grå regnværsdag. Helt klart. Så vi henter meget inspiration fra bare sådan der verden generelt, hvad vi ser, hvad vi oplever, de ting, som vi ligesom erfarer hen ad vejen på den her sådan der rejse, vi også er på. Ja. Og alt det er med til at inspirere os til både beats, til ja. Sangtekster. Samtidig med at når vi skaber selve musikken og hele den der hvad hedder det? Ej, men sådan, når vi sætter os ned og vi ligesom får skabt et stykke musik, så er det også ligesom at vi har tit forskellige versioner til sådan tilgang til det, sådan ja. Så nogle gange gør vi det trick med ligesom at jeg hører ikke Masses version før, jeg måske nogle gange også har lavet ligesom en vokal som udkast til bare en melodi, ja. Hvor Mads så, vi viser hinanden vores versioner, og så bedømmer vi lidt, hvad fungerer bedst i forhold til det track. Er det sådan der skal være mere melankolisk, skal det være mere glæde, eller ja, helt sikkert ting. Ja. Og så sådan bare kunst generelt, som også inspirerer os med andre musikere, vi sidder og kigger på, hvordan de ligesom har været igennem deres rejse, ligesom at relatere til, ja. Analysere dem,
Og ligesom deres relativt til, hvordan de ligesom også har brugt igennem, og hvordan de ligesom har en tilgang til musikken. Ja, som vi ligesom også sådan der kan relatere til. Ja. Og derfor, som også inspirerer os. Mm. Det er klart. Vi har en sang, der hedder Club 27, som også handler om det der lidt selvdestruktive image, samtidig med sådan der, man holder det oppe. Vi kan godt lide det der med, når vi ligesom tænker, at du kører hurtigt, hvor du sidder, og du ligesom, man kører hurtigt, og ja, hvad fanden skal man sige, man sidder der. Der er fart, altså det er ligesom... Der skal være fart på, men det skal stadig være sådan der mellow på et eller andet, yeah. Sådan laid back. Præcis. Fart på, men laid back. Ja. Yeah. Og det er også lidt det, sådan tøjstil og så videre. Det skal stadig være sådan casual, meget basic. Yeah. Vi kan godt lide, når der ikke er for meget sådan der pang-pang. Yeah. For eksempel meget basic her, altså præcis. Det kører meget bare sort. Hvor man så ofte ligesom har, kan man sige, lidt mere mørke stil. Yeah. Hvor jeg ligesom er lidt mere sådan lys i det på. Yeah. Sådan mere, og fordi jeg tit ikke altid er lige så meget, kan man sige, i lyset som Mads. Nej. Så det er også vigtigt nogle gange, at for eksempel Mads, han har lidt mere sådan og det er også det, kontrast. Ja, ja, og det der med ligesom, at tøjet også sådan afspejler ens humør meget, ja. Som kan være det der med, at man selvfølgelig, at vi altid søger noget, der er lysere, og det kan også godt være, det derfor, vi godt kan lide den der California vibe med solskin, ja. Fordi vi kommer selv fra lidt grå Danmark her, så derfor så kan det godt være sådan, at man er sådan lidt sort i tøjet. Man søger lidt noget andet. Lidt, men man søger lidt de lysere farver nogle gange, lidt mere lyse. Ja. Ja. Vi prøver at skabe den visualisering af os som værende en musikergruppe bestående af to brødre, ja. Som ligesom er på deres rejse, også fordi vi har det her brødrebånd, som virkelig sådan der er stærk, som også bliver forstærket af den musik, som vi laver sammen. Præcis. Og derfor så ligesom også bare gør os til dem, vi er. Og vi ligesom også lærer meget af hinanden på det punkt. Ja, vi har forskellige inspirationskilder, men samtidig mixer vi det sammen på en måde, så det fungerer for os begge to. Ja, og hvis vi ligesom ikke har haft musikken der sammen, så tror jeg ikke, at vi havde haft lige så stærkt et brødrebånd. Nej, tror jeg ikke. Så ja, bestemt.